I dag der har vi fokus på et af vores mest simple fif til dig. Det fif, der hedder, hvor mange opgaver har du i dagen? Det lyder som om en god historie eller et banalt tip. Det er det ikke. Det er faktisk rigtig effektivt. Og en god måde til at starte med at finde ud af, om du egentlig synes, at din hverdag fra når du står op om morgenen og til du går i seng om aftenen er noget for dig. Det skal jo ikke være sådan, så dagen er fyldt helt op med sprængfede ting. Men det skal være sådan, at når du har din arbejdsdag, og så har du din fritid og din morgen og din sengetid, så er det en dag, der er okay for dig. Og en dag, hvor du stadig kan mærke, at der er et energioverskud. Rigtig ofte så oplever vi, at i vores rådgivning, at medarbejderne sidder og tænker, jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal gribe og gøre henne. Og en rigtig god måde at komme i gang med det på, det er simpelthen at sætte sig ned og skrive sin dag op. Og det gør du så over 3 dage. Når der er gået de 3 dage, så ser du på, om det er 3 gode dage. Og ofte så kan man sige, jamen det kunne være forskellige dage, og dage i uge 1 ligner jo ikke dage i uge 2. Men meget ofte så er det sådan med hverdage, at de alligevel ligner hinanden lidt, og at er en hverdag fyldt op, jamen så er den fyldt op, og så er den det ofte fra mandag til fredag. Så prøv en gang at sætte dig for de næste 3 dage at skrive op, hvad er det for nogle aktiviteter, helt konkrete aktiviteter du har, og er det gode aktiviteter for dig, eller er det dårlige aktiviteter for dig. Når du har gjort det, så læg mærke til, hvor meget de dårlige fylder, og de gode fylder for dig. Så start der.